Jan, du fik det meste af en højintens træningskamp i dag. Hvordan var nordmændene at spille mod i forhold til Superliga-mandskaberne? Jamen, jeg synes, det var et rigtig godt norsk hold, vi mødte i dag. Jeg vil sige, især de første kvarter 20 minutter, der løb vi meget efter deres pasningsspil. Og ja, det er jo også der, de scorede deres to mål. Så synes jeg lige så langsomt, vi kommer lidt bedre ind i kampen, og vi har faktisk også et par gode chancer i første halvleg, hvor Festersen får en god hovedstødsafslutning, hvor keeperen redder fantastisk. Men alt i alt, så synes jeg, det var en god testkamp og en god modstander. Det er absolut et rigtig godt Superliga-mandskab, hvis man skal sammenligne det norske hold med et eventuelt Superliga-mandskab. Og så fik du selv scoret en pind i dag. Fortæl lidt om det. Jamen, det er selvfølgelig dejligt at komme på måltavlen. Jeg kan egentlig ikke huske, hvem det egentlig er, der spiller mig, men jeg tror, det er Fester, der spiller mig ind på midten centralt, og så tager jeg et par træk, og så tænker jeg, skyde på mål, og så bliver den rettet af, og så bliver den lidt heldig i lang krog, men man skal jo skyde for at score, og jeg havde held lidt på min side, men det var selvfølgelig dejligt at se den gå ind i lang krog derovre. Og så prøver du en gang til senere? Ja, det var lidt ærgerligt. Jeg tror, det er Festersen, eller Nymand, der er på spil over på højre kanten og lægger den helt på tværs, hvor Mokka hopper over. Og jeg fik ikke lige helt så godt træf på den med venstre foden, så den røg lidt forbi, desværre. Men du fik det meste af en træningskamp i dag og fik en masse minutter i benene. Var det ikke meget rart? Jo, det var rigtig dejligt. Nu spillede jeg desværre ikke i første kamp. Sad ude på grund af en lille baglårsskade. Så det var dejligt at være selvfølgelig i startopstilling og få en masse minutter. Det er selvfølgelig spilletid, det handler om, og så er det selvfølgelig dejligt at få en masse spilletid mod en rigtig god modstander, hvor ikke kun jeg selv, men hele holdet blev testet. Og hvis man ser på kampen som helhed, så havde vi egentlig chance også til sidst til eventuelt at kunne have fået 2-2, men sådan skulle det nu engang ikke være, men 2-1, det vil også se et alt i alt acceptabelt mod en god testmodstander.